Hvordan skal jeg gøre det her? Jeg skal bare hoppe lidt rundt. Geronimo! Ja, jeg ved ikke om det her er en hemmelig bane, eller om det... Men altså, det sjove ved det er, ikke? At... What the fuck is that? Motorvej. Det sjove ved det er, det her spil, det er jo downloadet, så jeg troede ikke, at sådan noget her var muligt at kunne ske på sådan et spil. Jeg kunne forstå, hvis det var på en disk, hvor den jo... Ja, måske skal du gøre noget. Prøv at gå op ad de der veje. Jeg mener, jeg kunne forstå, hvis det var en disk, hvor den kunne... Op ad motorvejen, Alex. Hvor den kunne komme til at læse det forkert, men... Ikke den. Vi går lige fra bunden af først. Jeg vil gerne lige udforske stedet først. Ja, men jeg tror, jeg ved, hvordan du kan komme videre. Og hvad skal de her numre gøre godt for? Tabeller. Der. Jeg kan ikke komme op herfra! Kunne du ikke sådan bruge det der Steam, eller hvad? Hvad? Kunne du ikke lige dobbelthop? Men jeg har ikke noget dobbelthop, jeg har kun svævehop. Skønt, jeg havde en idé til. Nå, så det er Chao-verdenen, der har loadet forkert, fordi det er derfor, jeg er i stand til at fløjte. Ja, hvorfor er der så tid på? Aner det ikke. Nå, jeg tror ikke rigtig, jeg kan komme videre herfra, så... Let's quit and restart the game. Okay, kan du så lige sådan starte med... Nej, det her. Are you sure you want to restart the stage? Your unsafe progress will be lost. What? Nu gør du, som jeg siger. Okay, hvad siger du? Frem. Drej til højre. Højre it is. Gå op ad den der lille vej. Den her. Ja. Så hopper du op på den næste. Men jeg kan jo ikke hoppe så højt. Okay, så går du op ad den gule den her gang. Så prøver vi at hoppe op ad den. Som stadig er for høj. Så prøver vi at gå op ad den næste. Og så hop. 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 Hvis du skulle være med. Hop så, dammit. Jeg prøver. Hvad fanden er det her for noget bullshit? Jeg aner det ikke. Og vi har allerede brugt 3 fucking minutter på det her pis. Lad os se, hvad der er herovre. Mere bullshit. Det kan lige... Hvorfor hopper du ikke bare ud over kanten nu, når du er i gang? Prøv at hoppe ned. Hvor ned? Bare ned. Goodbye, you cool world. I can't take this anymore. Nikolaj, slap af. Du earraper mig jo. Nå, prøv at hoppe ud over kanten. Kan jeg ikke bare... For Dr. Eggman, even Hey, death... der er noget. Er der ikke noget her? Nej. For Dr. Eggman, even death is not an option. Eller even death is not an escape. Det er sådan noget... Men hvad fuck skal det her gøre godt for? Og alle de der tal. 20, 15... Det er tabeller igen. Det ligner noget på en skole for børne og børn. Nikolaj? Ja. Kan du huske i slutningen af Sonic Generations, hvor han sagde, at han ville gå tilbage til at være en skolelærer? Det her er hans mareridt. Men hvad skal det her gøre godt for? Den der cylinderting? Måske er det bare noget, der går... Måske det her er en fejl i programmet. Ja, for nu har jeg skubbet den ind der. Nå. Hvad gør jeg så nu? Geronimo. Det er sjovt, det her sted minder mig faktisk lidt om The Camp i Mulans verden i Kingdom Hearts 2, på grund af den der ting, der står der. Nå, jeg tror, du tænker på omhegnet, men jeg tænker lidt mere på... Og det ikke drejer lige i hovedet igen. Jeg tænker lidt mere sådan i retning af... det der blok, det der spil, hvor man alt er firkantet. Du mener Tetris? Nej, ikke det Tetris, det andet spil, hvor man skal lave sin egen verden.
Jeg tror, det hed noget med blog, eller... Eller climb, eller... Et eller andet. Måske jeg kan gå tilbage. Og den kunne jeg gå What lige the igennem. fuck? Where the fuck are we here now? I can't take any more of this shit! Okay. Okay. Så prøv... Det eneste sted, vi kan tjekke nu, det er det der sted, hvor du ikke kunne komme op. Hvor? Nej, der ved den bro der. Nu prøver vi lige at gå over den, og så hvis vi ikke, der ikke er noget derovre, så stop. Den her gang, der prøver jeg den her side. Nu har vi været over det hele. Hvad så nu? Det er så ikke, vi har været deroppe på toppen af de der... Jeg forstår heller ikke, hvad den der grind rail skal gøre godt, for jeg mener, Eggman kan jo ikke engang grinde. Prøv lige at kigge op. Ja, der er ikke noget... Men der er jo ikke der er jo ikke engang noget... der er ikke noget free roaming kamera. Jeg kan kun kigge til højre og venstre. It's bullshit. Nå. Hvad med, at vi bare stopper her? Ja. Vi har i hvert fald fået lavet 6 minutter og 20 sekunder ud af det her. Der burde være et achievement for det her. Ja. You discovered the hidden You worlds. just made a 6-minute and a half video of bullshit. Skal vi stoppe nu? Yes.